jul, og hvad så? Hvem er glade, og hvorfor? Bliver man lykkelig af at løbe på ski? Julen er hip som hap, sne og snud og skib og skab. Så vi glæder os til, den er forbi. Alting går ned ad bakke i en susende fart. Og snart er julenissen ved at uddø så meget. Det er ren terapi, det er masse hysteri. Vi er så glæde af at nævne det med. Nu er det jul i trædemøllen igen. Det er jul, J-U-L. Gud, hvor er den kommersiel. Snart bliver luften tyk at få bort en tår. Julen er, som vi vil, altid til ulejlighed. For den stiller de uhyreligste krav. Men i en tid, hvor ingen rigtig ved, hvad det vil, er den det sidste halmstrå, vi kan klamre os til. Er den først fise ring i dit mundre barnesind, bliver du sanseløst for lystøse syg. Så er det jul, træder møllen på ny. Gør jeg sgu da også. Santa Lucia, Santa Lucia, Santa Lucia. Hej, Berit, dit gamle fugleskræmsel. Ej, altså det her ur, det er simpelthen håbløst bagud. Og far, hver dag i byen går. Og når han kommer hjem, jeg står og ser hans store lomme. Det er altså noget, der hedder Fox Monsieur. Ja, og Heikot Svært, og Horst Døvres. Og Fætter Kompli. Og Sos Bernæs, og Bussolet Nubo. Og Naturkatastrofer. Jeg røg den skiferie. Åh, ved du hvad, Eske, jeg holder dig bare op med at ryge, du. Og begynder at spise noget tyggegum i stedet for. Kom. Benrigt, jeg vil væk herfra. Jeg vil hjem. Det er jo perverst. Hvad skulle det være? Jo, nu skal du se. Jeg ved ikke, om man kunne tage det værste her og her. Og så ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det kan betale sig lige at stramme op her og her. Ja, jeg kan jo ikke love noget. Det er jo lidt af en opgave. Hvornår skal de bruge ham? Og helt ærligt, hvad skal de bruge ham til? Skiløb. Det gamle desperado. Tak for i går. Det er altså noget, der renser luften som en rask lille røv. Godmorgen, Flemming. Jeg undskyld, hvis jeg var lidt opfaren, men ved du hvad? Det må tiden virkelig vise. Nu kan du forløbe til den her. På. Dennis. Majbrit. Frys. Du kalder jeg færdsk gerning. Det er nok den færdskeste gerning, jeg nogensinde har set. Ja, det er måske ikke en usynlig nisse, der hedder Arne. Nej. Så de måske heller ikke registreret revisor, der hedder Flemming. Jo. Aha, så er det altså dem, der går og lægger bomber i S-toget. Nej! Hvad kalder de så den her? Det er min madkasse. Kalder de det en madkasse? Jeg kalder det et rør. Jo, man kan også kalde det et spiserør. I'm dreaming of a white Toyota, just like the one I use. Hej, Flemming! Flemming, altså! Så kunne jeg godt tænke mig en hvid Toyota Corolla med hatchback og centrallås og hækspoiler. Jamen, det er... hvad nu, hvis det alligevel bliver jul herhjemme, mens vi er væk? Flemming, den diskussion har vi haft. Det bliver ikke jul i år. Hvad gør det så? Nej, det gør jeg ikke uden børnene. Gaven fra os. Fra jer til hvem? Til jer. Til os. Hvorhen? Der. Nej! Så bliver det alligevel rigtig lykkehjul, trods alt. Så lad os da tage hinanden i hænderne her, inden der går Morten Kork i lortet. Ja! Yeah! Nu giv mig alle de små kirkeklokker, og tusind engle synger julen ind. Og børnene glatter deres børnelokker.
og rig og fattig danser kind mod kind. Nu bliver hele verden pakket ind i vand. Man går rundt og føler sig så syndsforladt. Snart er flæskesværnes bryde, og mens hjerterne bliver bløde, daler sneen ned og dækker dansk debat. Og kræmmerne går ind i kræmmerhusene, men i skræmmernorkets toner kommer brusene. Og så bliver det alligevel jul trods alt. Julen er jo ikke noget, vi selv har valgt. Den er lige til at få slip af. Men forfærden er gået glip af. Et uløseligt dilemma, kort fortalt. Men hvis man tager børn og lys og grænt og glimmer med, når man frem til noget, man godt kan blive helt vimmer med. Så man lige pludselig glemmer sine skrubler og sin tvivl. Så i hvor var det godt, at det blev jul alligevel.